Vinden skar ind i ansigtet til Lars som isblader, da han steg af militærbussen ved Tromsø station. Rygsækken tung på skuldrene og hjertet endda tyngre i brystet. 6 måneder i Nordsjøen, patruljerende iskaldt, vand under blyhimmel, og nå kom han hjem 3 dage før forventet. En overraskelse, han havde øvet foran spejlet i lugaren med et smil, han ikke klarte at opretholde særlig længe. Den nyfaldende snøen dæmpede lydene fra byen, forvandlede alt til en stilhed, som burde være trøstende, men som i dette øjeblikket bare forstærkede angsten, som gnakkede i indvoldene han siden han sidst prøvede at ringe hjem. Ingen havde svaret. Hverken Martha, hans kone eller barnevagten, og lille Solveig var bare 6 år, for ung til at svare telefonen alene, ifølge reglerne han selv havde sat før afrejse. Byens lys blinkede svagt gennem tågen, og Lars skyndte se gennem snøgte gater. Militærstøvlene etterlot dybe mærker i det uberørte hvide. Noget kogte i magen hans, en intuition lært gennem år i tjeneste, den 6. sansen, som havde reddet livet hans mere end 1 gang, og som nå skreg, at noget var forfærdeligt galt. Huset lå i udkanten af byen, et trækonstruktion malt i typisk mørkerødt, med hvide vinduer, som altid så ud til at smile, når de var oplyst indenfra. Men denne kvelden var vinduerne svarte, tomme som livløse øjehuler, og bare et svagt lys flimrede gennem gardinerne i 1. etage. Trægrinden knirkede, da den blev åbnet, en skarp lyd, som rev i stilheden i den arktiske natten, og Lars lagde mærke til, at snøen i opkørslen ikke havde været ryddet på flere dage. Håbet se op i ujævne haver, som ingen havde brydt sig med at fjerne. Marthas planter, de pelargonierne hun insisterede på at have selv om vinteren, lå væltet på verandaen. Jord spredt utover, stænglene knægt og frosset. Verden så ud til at indsnævre sig rundt ham. Det perifere synet mørknede, som når man er i færd med at besvime, og Lars tvang sig til at tage et dybt pust. Den iskalde luften sved i lungene. Han havde mødt stormer, som kunne vælte 50 tons metalvrak, men ingenting havde forberedt ham på den primitive rædslen af ikke at vide, hvad han ville finde på andre siden af den døren. Hans skælvende hånd nåede dørhåndtaget, og der hørte han det. En lav, guttural knurring fra indsiden af huset, fuldt af en dæmpet gråt, han ville kende igen hvor som helst i verden. Solveig var på andre siden af den døren, og hver fiber i Lars' væsen vidste det med en sikkerhed, som oversteg logik. Han snudde håndtaget, men døren gav ikke etter, den var ikke låst, men blokeret, som om noget tungt hindrede den i at åbne. Solveig, råbte han. Stemmen kom ud mere ro end tilsigtet, fyldt af 6 måneders længsel og frygt kondenseret i de sidste 5 minutterne. Grotten på andre siden intensiverte se, forvandlede se til et desperat hulk, og der hørte han datterens stemme, tynd som silkepapir, men fyldt af en beslutsomhed, som skar hjertet hans i 2. Papa, er det virkelig dig? Spørgsmålet indeholdt lag og betydning, som ingen 6-åring burde trænge og processere, en mistillid født af erfaringer, han endnu ikke kendte, men allerede frygtede. Lars pressede panden mod den iskalde trædøren, lukkede øjnene et øjeblik for at kontrollere følgelsesbølgen, som truede med at vælte ham. Det er mig, min lille solstråle, det er virkelig mig. Papa kom hjem tidligt. Kan du åbne døren? Stilheden, som fulgte, varede en evighed, bare afbrudt af den vedvarende knurringen fra hunden, som Lars nå identificerede som Rex, den pensionerede politihunden, som boede i nabohuset hos gamle Gunnar. Jeg kan ikke gå ud herfra, papa. Solvejs stemme var en skælvende tråd strukket til det ytterste, klar til at briste. Hvis jeg går ud, kommer hun tilbage og krangler igen. Rex sagde, jeg skulle blive, så jeg blev. Jeg er sulten, papa, og det er kaldt, men jeg blev, fordi Rex sagde det. Og det ene faldt over Lars som steiner. Hver etterlot et blåmærke, som han vidste ville tage ord og lege. Hun, Martha, hvad i al verden havde skjed, mens han sejlte på fjerne farvand. Tillidsfuld, at familien hans var tryg, matet, beskyttet. Han dyttede hardere mod døren, men noget på andre siden modsatte sig. Noget han forestilte sig var datterens egen krop presset mod træværket, gjorde hende til en levende barriere mellem omverdenen og den faren, hun forestilte sig skjulte i skyggene. Rexe knurring intensiverte sig, og Lars indså, at hunden ikke troede ham, men vogtede, opfyldte en pligt, nogen havde tildelt den i fraværet af enhver ansvarlig voksen. Solveig, lyt til papas stemme. Du er tryg nu. Jeg er her. Men jeg trænger, at du flytter dig lidt fra døren, slik at jeg kan komme ind og tage vare på dig, skønner du. Rex kender papa. Han ved, at alt er bra. Han snakkede sagte. Hvert ord valgt med omhu af en, som demonterer eksplosiver. Klar over, at traumer kan detonere med mindste fejltryk. Langsomt, smertefuldt, aftog trykket mod døren.
Lars dyttede forsigtigt, åbnede en spræk, der svagt lys fra indsiden siblede ud, afslørte først den sorte snuten og de alerte ørerne til Rex. Deretter det lille tårevåde ansigtet til Solveig. De blå øjnene vidåbne og omgivet af dybe skygger, som ikke burde eksistere hos noget barn. Hun havde på se samme kjole, som da han drog 6 måneder tidligere, når for stor nogle steder og for trang andre. Et bevis på den uregelmæssige væksten til et underernært barn. Det blonde håret hendes, altid så pænt flettet af Martha, faldt i filtrete lokker over de magre skuldrene, og de nakne fødderne var blålige af kulden fra trægulvet. Men det, som virkelig knuste Lars, var udtrykket i det lille ansigtet. En blanding af lettelse og rædsel, håb og vantro, som om hun ikke klarede at bestemme sig for, om han var redning eller end af en fare. Rex blev stående ved siden af hende, den muskuløse kroppen anspændt. De intelligente øjnene vurderede hvert af Lars' bevægelser med præcision fra en trændt professionel. Hunden forlod ikke positionen sin, selvom den genkendte Solvejgs far, fordi instinktet fortalte den, at det fortsat var et opdrag at fuldføre, en vagt, som ikke kunne sænkes, før den virkelige truslen var neutraliseret. Min lille solstråle, hviskede Lars, knælte sagte ned for at være i øjehøjde med datteren. Tårerne endelig vandt over hans forsvar og tegnede varme spor ned over hans iskalde ansigt. Papa er her nu. Du var så modig, så utrolig modig. Men nu kan du hvile. Lad papa tage se af alt. Solveig tog et nølende skridt mod ham så et til, og kastede se i armene hans med styrken til en, som drukner, og endelig finder noget fast at holde i. Hun lugtede af dejer uden bad, af svæt frygt, af stjålet barndom, og Lars omsluttede hende med al kraften han havde, som om han fysisk kunne viske ud alt hun havde været gennem. Rex slappede af lidt, men ikke helt, og Lars lagde mærke til, at hunden også var tyndere. Ribbein er synlige under den mørke pelsen, noget som antydede, at den havde delt vagtholdet og nøden med den lille. Huset rundt dem var i uorden, men ikke det normale rotet efter et liggende barn. Det var kaoset fra nogen, som drog i al hast og aldrig kom tilbage, kombineret med barnslige forsøg på at opretholde en slags orden i en verden, som havde kollapset. Og mens han holdt sin skælvende datter i armene, sværgede Lars Andersen stille, at han ville finde ud nøjagtigt, hvad som havde skjedd, hvem som var ansvarlig, og sørge for, at det aldrig nogensinde ville ske igen. Lars bar Solveig ind, Rex fulgte tæt efter, som en mørk og overvågen skygge, og det han fandt, da han tændte alle lysene i huset, var et portræt af forsømmelse, som fik blodet hans til både at koge og fryse samtidig. Køkkenet var dækket af skidtende tallerkener stablet usikkert i vasken, nogen med matrester, som allerede var muggede, andre slikket rene på en måde, som antydede desperation mere end rengøring. Køleskabet var næsten tomt, indeholdt bare mælk, som havde gått ud for 2 uger siden, et halvt rynket æble og et glas syltetøj næsten tomt med mærker af små fingre langs kantene. På bordet lå en lap rablet ned i al hast med håndskrift Lars genkendte som Martas, men ordene virkede skrevet af en fremmed. Jeg orker ikke mere. Må finde mig selv. Hun klarer se fint i nogen dager. Kommer snart tilbage. Ingen dato. Ingen signatur bortset fra en hastig M. Ingen telefonnummer eller adresse. Bare det tomme løftet fra nogen, som tydeligvis ikke havde mindste intention om at holde det. Lars krøllede sammen papiret med slikkraft, at knokkene blev hvide. Raseriet kogte i årene hans som vulkansk lava, men han tvang se til at puste, til at kontrollere se, fordi Solveig observerede ham med de enorme øjnene, målte hans reaktion, prøvede at fastslå, om verden var endda farligere, end hun forestillede sig. Når var sidst gang, du spiste skikkelig mat, lille ven, spurgte han, og holdt stemmen som myg, han klarte til trods for raseriet, som fortærte ham. Solveig trak på skuldrene, øjnene rettet mod gulvet, som om spørgsmålet indeholdt en fælde. Jeg ved ikke. Rex bragte nogen ting. Herr Gunnar lagde ud mat til ham, og Rex delte med mig. Det var bein med kjøtt og kiks, og engang var det et brødstykke med smør. Billedet af datteren Hans, som spiste hundemat og rester, mens han sejlte roligt og troede, hun blev taget vare på, fik Lars næsten til at kaste op der og da, men han svælgede gallen og åbnede skabene febrilsk, til han fandt en boks tomatsuppe, som, mirakuløst nok, ikke var udgået på dato endnu. Rex fulgte hver bevægelse, kroppen fortsatte i beredskab, og Lars skyndte, at hunden ikke bare holdt vagt mod ydre trusler, men også vurderede, om han selv udgjorde nogen fare for Jenta. Det var en intens og rørende loyalitet, den typen hengivenhed, som overstiger træning og går ind på territoriet for ren og ubetinget kærlighed.
Lars varmede op suppen på komfyren, mens Solvej satte C ved bordet, fødderne dinglende godt over gulvet, og da han placerede den dampende skålen foran hende, slugte hun den med en grådighed, som klemte brystet hans som en skruestikke. Mens Solvej spiste, udforskede Lars resten af huset. Hvert rum afslørte et nyt lag af Martas forsømmelse. Hovedsoverrummet var gennemrodet, klædskabet åbent og viste tomme klædeshængere der kjolene og frakken hendes plejede at hænge, kommoden med skuffer dræt ud og forladt åbne. Hun havde pakket tæt det hun ville og bare dræt. Solvejs rum var derimod obsessivt organiseret, liggende stilt op med militær præcision, sengen red på en ufuldkommen, men tydeligt tilsigtet måde, som om Jenta prøvede at opretholde en vis kontrol over sit lille univers, når alt andet kollapsede. Det lå tegninger strød over det lille bordet. Figurer af en familie med en mand i blå uniform, en kvinde med gult hår, som snudede ryggen til, en liten jente, som holdt laben til en gigantisk hund. Tegningerne fortalte historien bedre end nogen politirapport kunne, en fortælling om forlading og overlevelse fanget i farveblyant. Lars fandt også en kalender, der Solvej havde mærket hver dag siden hans afrejse med et omhyggeligt X. Men X'ene stoppede bråt for 11 dage siden, og de påfølgende dagene var bare mærket med stadig mere skælvende spørgsmålstegn. 11 dage. Hans 6-årige datter havde overlevet alene i 11 dage, med bare en pensionert politihund mellem hende og Gud ved hvilke farer. På badet fandt Lars det skidtende badekar, og Solvejs tandbørste fuldstændig tør. Bevis på, at grundlæggende hygiejne havde været umulig eller glemt i kampen for overlevelse. Det lå også et førstehjælpsskrin åbent. Nogen brugte bandager i søpla, og han følte en ny bølge af panik. "Skadede du dig, lille ven?" råbte han og skyndte sig tilbage til køkkenet. Solvej så på ham over kanten af suppeskålen, nå næsten tom, og strakte nølende frem venstre hånd. Det var et ar, som groede på tommelen, stygt, men ikke inficeret, og hun forklarede med liden stemme: "Jeg prøvede at åbne tunfiskboksen, og kniven sklej. Rex slikkede til det sluttede og blø, og så lagde jeg på bandagen, som mamma brugte, når jeg faldt." Lars undersøgte såret med skælvende hænder. En del af ham improviseret leje, som vurderede skaden. En anden del bare far knust af billedet af babyen hans, som udførte førstehjælp på sig selv, fordi det ikke var nogen andre der. Rex nærmede sig i det øjeblikket og lagde hovedet i Solvejs fang. De intelligente øjnene bevægede sig mellem far og datter, og Lars strakte ud hånden for at klø hunden bak ørerne. En gest af taknemmelighed, som ikke kunne udtrykkes i ord. "God gut, Rex. Vældig god gut." Lars forberedte et lunken bad, testede temperaturen flere gange, før han kaldte på Solvej, og stod udenfor, mens hun vaskede sag, selv om han holdt døren på glødt, fordi hun bag om det, fordi traumet af at have været alene havde skabt en dyb frygt for separation. Han hørte de milde plaskene fra vandet og de sporadiske lydene af hende, som snakkede med Rex, som havde posteret set nøjagtigt i døråbningen, halvvejs inde, halvvejs ude, opretholdt vagten selv, når den umiddelbare faren havde passeret. Da hun kom ud indhyllet i et håndklæde alt for stort, det våde håret dannede mørke lokker rundt det nå rene ansigtet, virkede hun mindre på en eller anden måde, mere skør, og Lars trængte alle årene med militær træning for ikke at bryde sammen der og da. Han hjalp hende med at tage på en ren pyjamas, han fandt i bunden af skuffen. Jeg mener måtte brettes op flere gange, og børstede håret hendes med en ømhed, han ikke vidste han havde, løste op hver knude med uendelig tålmodighed, mens hun sat stille og rolig, så stille, at det var unaturligt for en 6-åring. "Kan jeg flette det?" tilbød han og huskede vagt at have set Marta gøre dette hundredvis af ganger. Solveig nikkede, og han gjorde sit bedste. Resultatet blev noget skævt og ujævnt, men det fik frem et lille smil fra hende, da hun så se i spejlet. "Tak, papa," hviskede hun, og de to enkle ordene bar vægten af 1000 tilgivelser, hun ikke skyldte, og 1000 taknemmeligheder, han ikke fortjente. Etter at have installeret hende i sin egen seng. Med laken, han improviserede som rene, fandt Lars et tykt tæppe og brættede det ud på gulvet ved siden af Solvejs rum, lejede en plads, der Rex kunne ligge. Hunden så på ham med det, som bare kunne beskrives som overraskelse, som om den ikke forventede at blive anerkendt eller indlogeret, men efter et øjebliks nøling lader den se lydigt ned, selv om øjnene forblev åbne og overvågne. "Du må også hvile, soldat," sagde Lars lavt, og for første gang siden han ankom til at Rex se et dybt suk, kroppen slappede endelig af brygdelen. Lars satte sig på kanten af Solvejs seng, holdt hendes lille hånd i sin store og hardt arbejdede, og hun så på ham med en alvorlighed, ingen barn burde indehave.
Skal du dra igen, papa? Spørgsmålet var en kniv i hjertet, men han svarte med al ærligheden, han havde. Jeg kommer til at måtte jobbe, ja, fordi det er slik, papa forsørger familien vor. Men aldrig nogensinde skal du være alene sådan igen, jeg lover, Solvej. Jeg skal gøre alt anderledes nu. Hun studerte ansigtet hans længe, de blå øjnene gennemtrængende sig ret ind i sjælen hans, og nikkede så sagte, en betinget accept født af nødvendighed mere end fuld tillid. Og mens hun endelig lukkede øjnene, for udmattet til at fortsætte og modsætte sig søvnen, blev Lars Andersen værende der vagtholdt, sin egen menneskelige Rex lovet stille at være beskytteren, hun altid fortjente at have. Morgenen kom kald og grå. Det svage arktiske vinterlyset klarte knapt at trænge gennem de tykke gardinerne i Solvejs rum. Lars havde ikke sovet, tilbragte hele natten vekslende mellem vagt i korridoren og viskede telefonsamtaler til advokater, Barnevern og hans militære kommando. Hver samtale nærte hans voksende beslutsomhed om aldrig mere at tillade, at datteren blev ubeskyttet. Rex havde også holdt sevågen. Øjnene bevægede sig stadig mellem døren til rummet og korridoren. En soldat på evig patrulje, og da Lars gik ned for at lage frokost, rejste hunden sig endelig og fulgte etter, som om den tavst anerkendte et vagtskifte, en overføring af ansvar. Køleskabet var fortsat skammeligt tomt, men Lars fandt æg, som ikke havde gått ud, og brød, som fortsat var spiselig, hvis han skar bort de mukkede delene, og begyndte at forberede det, som generøst kunne kaldes frokost, selv om det var mere et overlevelsesmåltid end noget trøstende. Rex satte sig nær komfyren og observerede hver bevægelse opmærksomt, og Lars i en indskyttelse skilte ud 2 ekstra æg og lagde dem til hunden, skjøv den improviserede tallerkenen i retningen som et offer, en betaling for tjenester ydt, som ingen penge nogensinde kunne kompensere tilstrækkeligt. Da Solveig kom ned trappen, fortsat iført pyjamasen med opbrættede ærmer og håret i sin ufuldkomne flette, afslørte morgenlyset endda tydeligere prisen for latingen havde krævet. Det var dybe mørke ringer under øjnene, en sygelig blækhed i huden, som skulle være rødmusset af barnslig helse, og en nøling i bevægelserne, som antydede, at hver handling blev nøje vurderet for potentiel risiko, før den blev udført. Hun stoppede i døråbningen til køkkenet, vurderede scenen, forsikrede sig om, at papa fortsat virkelig var der. At det ikke bare var nok en grusom drøm at lægge til samlingen, som sikkert hjemsøgte nættene hendes. God morgen, min lille solstråle, hilste Lars og holdt stemmen myg. Ingen brå bevægelser, som om han nærmede sig et skadet dyr. Frokosten er næsten klar. Jeg tænkte, at kanskje etterpå kunne vi dra til butikken, købe nogle gode ting. Hvad synes du? Solvej vurderede forslaget med den unaturlige alvorligheden, nikkede så minimalt, før hun nærmede sig og klatrede op på stolen med besvær. De tynde armene kæmpede med vægten af egen krop. Rex bevægede sig umiddelbart for at være ved siden af hende. Positionerne sig slik, at hun kunne røre pelsen, mens hun spiste. En taktil trøst, hun tydeligvis accepterede som vital for hendes følelse af tryghed. Under frokosten prøvede Lars forsigtige spørgsmål om dagene, hun havde tilbragt alene. Men Solvej svarede i enstavelser eller bare trak på skuldrene, som om hun allerede havde lært at snakke om vonde ting, gjorde dem mere virkelige, mere smertefulde. Så skiftede han taktik, fortalte hende historier fra eventyrene hans på havet, nøje redigeret for at fjerne ethvert skræmmende element, forvandlede stormer til store bølger, som dansede, og sikkerhedsvarsler til gjemsellæg med nysgerrige delfiner. Gradvis mygnede spændingslinjerne i Solvejs lille ansigt, og hun tilbød til og med et lille smil, da han beskrev, hvordan en af kollegerne hans havde blivet forfulgt af en aggressiv måke, som ville stjæle smørbrødet hans. Rex, færdig med eggene, nærmede sig og lagde hovedet på Lars' knæ, en gest han tolkede som godkending, som om hunden sagde, du gør det rigtigt, fortsæt sådan. Køkkenet, så øde og kaldt kvælden før, virkede nå lidt varmere, som om tilstedeværelsen af de 3 sammen begyndte at drive ud forladelsesspøgelserne, som fortsat lurte i hjørnene. Men Lars vidste, at dette bare var overflatten, at det virkelige arbejde med hele ville være langt, komplekst og fyldt med uundgåelige tilbageslag. Efter frokosten, mens Solvej tog på rene klæder, som Lars fandt i skuffen, ringte han en vigtig samtale til Gunnar, den ældre naboen, som var ejeren af Rex. Telefonen ringte 6 gange, før den blev besvaret, og den ro stemmen til den gamle lød overrasket, da han genkendte Lars. Andersen, du er tilbage. Gud være lovet, jeg begyndte at blive desperat. Det handler om Rex. Lars afbrød forsigtigt, forklarede, hvad han havde fundet kvælden før,
Og fra andre enden af linjen hørte han Gunnar holde pusten, fuldt af en dæmpet banding på norsk dialekt, som Lars ikke havde hørt siden tiden på Militærakademiet. Jeg mistænkte det, stemmen til den gamle skalv, da Rex begyndte at forsvinde i timer af gangen for rundt 2 uger siden. Han kom tilbage med tom matskål, og jeg tænkte, at han bare udforskede, men det må have været. Det forbaskede dyret har altid været for smart til sit eget bedste. Trent med Oslo-politiet i 8 år før han pensionerede sig, ved du. En gang fandt han et savnet barn fanget i en forladt brønd, reddet livet til gutten. Jeg burde have undersøgt, burde have tjekket med der. Skylden i Gunnars stemme var følbar, men Lars forsikrede ham raskt om, at ingen af dette var hans ansvar, at han og Rex faktisk havde reddet Solveig fra en skæbne, han ikke engang ville forestille sig. Kan jeg få beholde ham nogen dager til? Spurgte Lars, overrasket over eget spørgsmål, mens ordene kom ud. Solveig, hun stoler på ham på en måde, hun ikke længere stoler på voksne. Jeg vil ikke tage det fra hende nu, ikke når hun er så skør. Det var en lang stilhed fra andre siden, og Lars kunne næsten høre de mentale tandhjulene rotere i hovedet til den gamle. Til slut svarede Gunnar, stemmen fyldt af følelser. Behold ham så længe du trænger. Faktisk. Rex er næsten 10 år nu regnet som gammel for en schæferhund. Han burde hvile foran pejsen, ikke udføre redningsopdrag. Men hvis den jenta trænger ham, så er det der, han skal være. Rex har altid vidst bedre end nogen af os, hvor han var nødvendig. Hvis Solveig vil, kan han blive permanent. Gud ved, at han har valgt det barnet, og når en politihund vælger et opdrag, er det ingenting i denne verden, som får ham til at give op. Lars følte øjnene svig, en taknemmelighed så intens, at den næsten kvalte ham, og accepterede tilbuddet med en tak, som virkede fuldstændig utilstrækkelig for størrelsen på gaven, han modtog. Da han lagde på, fandt han Solveig stående i døråbningen, tydeligvis havde lyttet til i hvert fald deler af samtalen, øjnene videreåbne af håb og frygt blandet. Skal Rex blive hos os? Hviskede hun, stemmen så liten, at den næsten gik tabt. Lars knelte foran hende og tog de små hænderne hendes i sine. Hvis du vil, at han skal blive, så ja, han er vor nå. Svaret kom ikke i ord, men i måden hun kastede se i armene hans, gråt for første gang siden han kom tilbage. Dybe hulk, som rystede den lille kroppen, mens år af undertrykte følelser endelig fandt en udvej. Turen til butikken var en nøje planlagt ekspedition, med Lars, som installerede Solveig i baksædet med Rex liggende ved fødderne hendes, fungerede som følelsesmæssig anker under hele turen. Tromsø by var travel med helgeshopper. Hele familier lå og pratede, mens de navigerede de oplyste gangene i supermarkedet, en normalitet, som virkede fremmed for trioen, som gik ind gennem de automatiske dørene. Lars tog en handlevogn, og Solveig holdt fast i jakken hans med den ene hånden, mens den andre blev begravet i Rex pels, som gik ved siden af dem med værdigheden til en diplomat på officielt opdrag, ignorerede de nysgerrige blikkene fra andre kunder, som lurte på, hvorfor en hund var inde i butikken. Lars brydede sig ikke om blikkene. Hvis nogen klagede, ville han bare vise den gamle politilegitimationen, som Gunnar havde lånt ham, som identificerede Rex som pensioneret tjenestehund, noget som teknisk set ikke var løgn, siden han definitivt tjenestegjorde i det øjeblikket. De fyldte vognen med alt Solveig pægte vagt på. Frisk frugt og mygt brød og varm chokolade, og kiks og til og med en liten bursdagskage, fordi Lars indså med forfærdelse, at hendes 7-årsdag havde sket 3 dage tidligere under hendes ensomme prøvelse, uden fest eller gaver eller selv et lys at blåse ud. Skylden troede med at knuse ham igen, men han pressede den ned, kanaliserede den til handling, til fremoverrettet bevægelse, fordi at stoppe for at begråde nå ville ikke hjælpe nogen. Specielt ikke hjælpe den redde jenta, som holdt jakken hans som en livline. Tilbage hjemme forvandlede Lars køkkenet til et operationscenter, pakket ud indkøb og reorganiserede skab, mens Solveig og Rex observerede fra sin position ved bordet. Hun tegnede med ny farveblyant, og han lå under stolen hendes, altid i kontakt. Lars snakkede konstant, mens han arbejdede, en kontinuerlig strøm af narration om, hvad han gjorde og hvorfor, skabte en verbal forudsigbarhed, som han håbede ville hjælpe Solveig at føle sig tryg og forstå, at det ikke ville være flere chokkerende overraskelser, brå forlating eller uforklarlig fravær. Nå sætter jeg mælken i køleskabet her på den øverste hylden for at holde den kald, fortalte han, og yoghurtene bliver dernede, hvor du let kan nå dem, når du vil have en snak. Æblene går i denne store røde skålen på bænken, altid synlige, altid tilgængelige. Solveig løftede af og til blikket fra tegningen, tjekkede hans tilstedeværelse, forsikrede sig om, at han ikke havde forsvundet stille, som moren gjorde,
Og hver gang øjnene deres mødtes, tilbød Lars et trøstende smil, en nik, en eller anden fysisk bekræftelse af hans fortsatte eksistens. Rex gæspede stort på et tidspunkt, tillod sig endelig at slappe af nok til at vise træthed, og Lars indså, at hunden sandsynligvis ikke havde sovet ordentligt på 11 dage, holdt konstant vagt over sin lille beskyttede. På ettermiddagen var det en fast banking på døren, som fik Solveig til at skvætte, så voldsomt, at hun væltede æsken med farveblyanter. De farvede pindene rullede over gulvet i alle retninger. Rex var på benene øjeblikkeligt, positioneret til se mellem hende og døren. En lav knurring vibrerede i brystet, og Lars løftede hændene i en beroligende gest, mens han nærmede se indgangen. Alt er bra. Jeg ventede dette besøget, forklarede han mildt. Selvom hjertet hans hamrede, også fordi tanken på fremmede, som invaderte dette skøre trygge rummet, de havde begyndt at bygge, gjorde ham nervøs. Døren afslørte Ingrid Johansen, en socialarbejder fra Tromsø Kommune, en middelaldrende kvinde med grånet hår sat i en praktisk knude og grå øjne, som allerede havde set mye sorg, men som fortsat opretholdt en gnist af medfølelse, som bureaukratiet ikke havde klart at slukke helt. Lars havde ringt hende den morgen, forklarede situationen i grove træk, og hun lovede et raskt besøg for at vurdere forholdene og diskutere næste skridt. Herr Andersen, hilste hun formelt, men tonen var mild uden dømmende, og Lars takkede stille for dette lille miraklet. Kan jeg komme ind? Lars ledede Ingrid ind i stuen, gik med vilje gennem køkkenet, der Solveig kunne se dem, slik at det ikke var hemmelige viskesamtaler i fjerne rum, ingen flere skjulte diskussioner, som nærede barnslig paranoia. Rex fulgte socialarbejderen opmærksomt, ikke truende, men definitivt vurderende. Og da hun satte se i sofaen, valgte hunden en position, da den kunne observere både hende og Solveig samtidig, delte sin beskyttende opmærksomhed. Først og fremmest begyndte Ingrid at tog frem en tynd mappe fra den store væsken. Må du vide, at jeg ikke er her for at tage Solveig fra dig. Efter det, du fortalte mig på telefonen, og det jeg ser nå, er hun i trygge hænder. Men vi må dokumentere alt ordentligt, forstå nøjagtigt hvad som skete, og sikre, at det findes et støttenetværk, når du må returnere til tjeneste. Hun pausede, og så ham direkte i øjnene. Har du ledet efter Martha? Spørgsmålet var uundgåeligt, men fik ligevel kævemusklen til Lars til at stramme se ufrivilligt. Jeg prøvede numrene, jeg havde. Alle var ude af drift eller ikke besvaret. Jeg ringte moren hendes i Bergen, som ikke har snakket med mig siden brylluppet, men hun var overraskende kommunikativ, da jeg forklarede situationen. Tilsyneladende dukkede Martha op der for rundt 2 uger siden. Alene, sagde hun, trængte tid for sig selv, at hun følte sig kvalt i livet som mor og kone. Svigermoren antog, at Solveig var hos mig eller med en barnevagt. Forestilte sig ikke. Ingen forestilte sig. Stemmen svigtede, raseriet og sorgen dannede en umulig knude i halsen, men Ingrid nikkede forstående og noterede i blokken sin med en pen, som ridsede over papiret i en jævn og mærkelig beroligende rytme. Dette er barneforlatning. Du ved det, sagde hun roligt, uden drama, bare konstaterede et faktum. Afhængig af hvordan du vil gå frem, er det mulige juridiske konsekvenser. Men først, lad os fokusere på Solveig. Jeg vil gerne snakke med hende, bare kort, hvis du tillader det. Ikke afhør, bare en samtale for at vurdere hendes mentale og følelsesmæssige tilstand. Lars nølte hver farlig instinkt, skreg om at beskytte datteren mod flere indgreb, men den rationelle delen af sindet anerkendte, at dette var nødvendigt, at Ingrid var en allieret, ikke en trussel. Han kaldte på Solveig forsigtigt, og hun nærmede sig med bittesmå skridt. Rex limte til siden hendes, og da Lars løftede hende for at sitte i fanget, kendte han, hvor anspændt hun var, hver muskel forberedt på flugt eller kamp til trods for åbenbar udmattelse. Ingrid smilte, ikke det overdrevne falske smilet, som voksne nogle gange tilbyder barn, men noget genuint og mygt. Hej Solveig, mit navn er Ingrid. Hvilken fin tegning du holdt på med der. Kan jeg se? Solveig så på faren og søgte tilladelse, og da han nikkede, gled hun fra fanget hans og gik for at hente papiret, returnerede raskt til trygheden i hans favn, før hun strakte frem tegningen nølende. Billedet viste et hus, en liten jente og en stor hund, alle inde i et uregelmæssigt rødt hjerte, og på toppen skrevet med usikker barnehåndskrift ordene Min familie. Ingrid studerte tegningen længe, og Lars lagde mærke til, at hun var genuint rørt. Øjnene skinte mistænksomt, før hun blinkede raskt. Dette er en vakker familie, sagde hun oprigtigt. Er Rex en del af familien nå? Solveig nikkede entusiastisk, det første entusiastiske svaret, hun havde givet siden socialarbejderens ankomst.
Han beskyttede mig, da jeg var alene. Han bragte mat og holdt monstrene borte og sov foran døren min slik, at ingenting vondt kunne komme ind. Ordene strømmede ud, som om nå, da hun havde begyndt at snakke, havde en dæmning brudt, og hun fortsatte. Jeg var redd, da mamma ikke kom tilbage. Hun sagde, det bare var en dag, men det var mange dage, så mange, at jeg mistede tællingen. Jeg vidste ikke, hvor pappa var, og vidste ikke, hvordan jeg skulle ringe ham, og tænkte, at kanskje alle havde glemt mig. Tårerne begyndte at rende ned over kindene, og Rex hoppede umiddelbart op i sofaen, noget som sandsynligvis ikke normalt var tilladt, men som ingen havde hjerte til at korrigere, og slikkede forsigtigt Jentas ansigt, fik hende til at slippe ud en gråtkvalt latter. Ingrid tillod et øjeblik for følelserne og passer, snakkede så med en respektfuld alvorlighed, som anerkendte Solvej som en reel person, ikke bare et barn, som skulle beroes med tomme klichéer. Det du gjorde var utrolig modig, Solvej. Du tog vare på dig selv, da de voksne, som skulle tage vare på dig, svigtede. Dette burde ikke have sket, og det var ikke din fejl på nogen som helst måde. Men nu er pappa din her, og jeg er her for at sikre, at du aldrig bliver alene sådan igen. Vi skal lage en plan sammen, det er 3, hun gestikulerede og inkluderede Lars, slik at du altid ved, hvem som tager vare på dig, altid har et nummer at ringe, altid har mat og tryghed. Høres det bra ud? Solvej vurderede forslaget med den unaturlige alvorligheden, som rev i hjertet, nikkede så sagte. Og Rex, spurgte hun, stemmen litten men fast. Rex bliver også? Ingrid smilte, et varmt og genuint udtryk. Hvis pappa din er enig, så absolut bliver Rex. Faktisk skal jeg notere i rapporten min, at Rex er et essentielt element i Solvejs omsorgsplan. Noget, som betyder, at han er officielt anerkendt som del af støtteapparatet dit. Hvordan høres det ud? Jenta slappede endelig af. Kroppen smeltede mod Lars' bryst på en måde, han ikke havde følt, siden han ankom, og hun viskede tak med slik og prægtighed, at Ingrid måtte tørke øjnene diskret igen. Etter at Ingrid drog og etterlot se en serie udfyldte skemaer. Nødnumre og løftet om at returnere om en uge for at tjekke fremgangen, følte Lars, som om et lag med pres var fjernet fra skuldrene. Ikke alt presset, langt ifra, men nok til, at han kunne puste lidt lettere. Vidste, at det nu var officiel dokumentation, et sikkerhedsnet, mennesker, som var opmærksomme og vågne. Han forberedte middag, en enkel ret med kjøtboller, poteter og brun saus. Fulgte en opskrift, moren hans brugte, og som han huskede vagt fra barndommen. Solve hjalp. Stod på en krak ved komfyren og rørte i sauset sagte under hans nøje tilsyn. Og det var noget dybt helende ved den enkle handling at lage mat sammen, skabe noget nærende og varmt fra grundlæggende ingredienser. Rex holdt sin vanlige position nær dem, og Lars satte af generøse portioner kød til hunden, anerkendte, at den var mere end et kæledyr. Den var en partner, en medvogter, et familiemedlem, som havde tjent sin plads gennem handlinger af ubestridelig hengivenhed. Da de satte sig sammen ved bordet for at spise, indså Lars, at dette var det første ordentlige familiemåltid, de havde haft på måneder. Kanskje år, hvis han var ærlig. Fordi selv før han drog på dette sidste opdraget, havde Martha blivet stadig mere distanceret, fraværende selv når fysisk til stede. Pappa, spurgte Solvej mellem gafler med potet, stemmen nølende men nysgerrig. Og hvor længe kan du blive denne gangen? Det var spørgsmålet, Lars frygtede, men vidste ville komme. Spørgsmålet, som ikke havde noget enkelt eller trøstende svar. Han valgte ordene nøje, klar over, at hvert løfte, han gav, ville blive testet mod den nylige historien til voksne, som svigtede hende. Jeg har 3 ugers permission nu, som betyder 3 hele uger her med dig hver dag. Og etter det skal jeg tilbage på job, men ikke til sjøs på en stund. Jeg snakkede med mine overordnede, og de flytter mig til kontoret her i Tromsø, kontorarbejde, rapporter og træning. Kedelige ting, men som betyder, at jeg kommer hjem hver kveld. Han pausede og observerede ansigtet hendes, mens det processerede informationen. Det betyder, at du vågner om morgenen, når jeg er her, og når du kommer tilbage fra skolen, er jeg her, og ved læggetid er jeg i rummet ved siden af. Hver dag, uden undtag. Og på dagene, jeg til slut må rejse, skal vi ordne med nogen fantastisk til at være hos dig, nogen du kender og stoler på, og som Rex godkender, lad han til, vidste, at hundens godkending nå var et ikke forhandlingsbart kriterium. Solvej tygte sagte, tankefuld, nikkede så, ikke med den uhæmmede glæden, han ville forventet fra et barn som modtog gode nyheder, men med en forsigtig accept fra nogen, som havde lært at ikke investere for mye følelsesmæssigt i løfter, før de var bevist sande. Og Lars forstod og accepterede, og sværgede stille, at han ville bruge hver genværende dag af livet sit på
Å bevise, at ordene hans var solide, at han var faren, hun fortjente, selv om han havde svigtet spektakulært i Å være dette de sidste månederne. Dagene, som fulgte, etablerede en ny type normalitet, forskellig fra normaliteten før krisen, men en intentionel skabelse bygget på ruiner. Lars etablerede sin kontorarbejdsrutine, opdagede, at rapporter og træning var uudholdeligt kedelig. Sammenlignet med adrenalinet fra marinepatruljering, men hvert kedelig minut, fordi det betydede middag hver kvæld klokken 6, lektiehjælp, godnathistorier, konstant og pålidelig tilstedeværelse. Solvej begyndte at vise tegn til fremgang i terapi, små forbedringer som dr. Christiansen forsigtigt påpegte, som reduktion af mareridt fra 5 per uge til 3, eller den sporadiske viljen til at lade Rex være hos Lars i korte perioder, mens hun var på skolen, voksende tillid til, at hun ikke ville blive forladt i det øjeblikket, hun tog øjnene fra sine beskyttere. Martha forblev i samsvar med kravene som digtert, mødte til terapi, deltog i forældreskabskurs underkastet C-evalueringer, men havde endnu ikke bedt om AC. Solvej kanskje anerkendte, at hun endnu ikke var klar, eller kanskje bare ikke klarte at samle mod til at møde det håndgribelige resultatet af handlingene. Lars pressede ikke sagen. Lod tiden gøre sit arbejde med at rense følelsesmæssig infektion, før man forsøgte at genopbygge relationsvæv. Og Rex, loyal og konstant Rex, fortsatte at være den stille helten i hele historien, hjørnesteinen i Solvejs bedring på måder ingen menneske kunne replikere. Han var der, når hun vågnede fra mareridt, solid og trøstende tilstedeværelse, som ikke stillede spørgsmål eller dømte. Han gik ved siden af hende til skolen hver morgen. Lars på den andre siden, en beskyttende trekant, som tillod hende at navigere verden udenfor med voksende mod. Han lå ved fødderne hendes under middag. Hovedet hvilte tungt i fanget hendes under kveldsdeling. Tilbød kærlighed uden komplikation, loyalitet uden betingelse, den typen forhold, et traumatiseret barn trængte, før de kunne stole på komplekse og fejlbarlige mennesker igen. Gunnar besøgte af og til, tilsyneladende for at tjekke Rex, men åbenbart mere interesseret i, hvordan Solvej havde det, og den gamle bragte altid små gaver, hundekeks til Rex og chokolade eller små nips til Solvej, bygget intergenerationel forbindelse, som berigede støttenetværket hendes. Hele landsbyen faktisk så ud til at have adopteret den lille familien. Naboer tilbød stadig måltider eller barnevagt eller bare varme smil og opmuntrende hilsner, som mindede Lars om, at de ikke var alene på denne rejsen. 3 måneder efter Lars' hjemkomst, på en sjælden solrig lørdag, som forvandlede snølandskabet til blændende glitter, kom Solvej med en overraskende erklæring under frokosten. Jeg tror, jeg er klar til at se mamma, sagde hun rolig, som om hun kommenterede vejret, men hånden, som greb gaflen, forrådte følelsene bag den tilsyneladende tilfældige erklæringen. Lars stoppede midt i vendingen af pandekakker, processerede ordene, snudede sig så fuldstændig for at møde hende, søgte et af tegn på, at dette var en genuin beslutning, eller bare noget, hun troede, hun burde ønske. Hvad får dig til at tænke det nå? Spurgte han forsigtigt, uden at dømme, bare nysgerrig. Solvej vurderede spørgsmålet alvorligt. Udviklede denne refleksive evnen, som var både en velsignelse og en forbandelse. Modenhed født af for tidlig traume. Dr. Christiansen sagde, at nogle gange er den eneste måden at slutte at være red for noget på, og se det ordentligt, forklarede hun. Og jeg fortsætter at drømme om mamma, de vonde drømmene, da hun forlader mig igen, men også drømmer, da hun beder om undskyldning, og jeg ikke lader hende fuldføre, fordi jeg vågner. Så jeg tror kanskje, jeg må høre, hvad hun vil sige for ægte, med mine ægte ører, ikke drømmer. Logikken var overraskende sofistikeret for en 7-åring. Bevis på, hvordan traume kan tvinge frem kognitiv udvikling for tidlig. Lars følte den kendte blandingen af stolthed og sorg, som kom hver gang han var vidne til, at Solvej var ældre end hun burde trænge at være. Greit, sagde han enig. Hvis du er sikker, så skal jeg ordne det med dr. Christiansen. Men du husker reglerne, ikke sandt? Papa bliver i rummet hele tiden. Du kan bede om at stoppe når som helst, og vi stopper umiddelbart. Ingen spørgsmål, ingen tvang til at forklare. Og Rex kommer også, hvis du vil, selvom kanskje ikke direkte i terapirummet, men venter like udenfor. Solvej nikkede ivrigt ved nævnelsen af Rex. Definitivt kommer Rex. Han må tjekke, om hun er tryg, om kærlighedsmaskinen hendes er repareret nok. Hun havde adopteret Lars' metafor og indlemmet den i sit eget forståelsesrammeværk. Nok et bevis på hendes bemærkelsesværdige modstandskraft og evne til at integrere kompleks information. Lars ringte dr. Christiansen samme eftermiddag, og hun klarede at presse ind øgten til onsdag påfølgende,
gav Martha tid til at forberede C, men ikke så mye tid, at den anticipaterende angsten ville blive uudholdelig for Solvej. Dagene før onsdag var lavet med spænding, selvom alle later som om normalitet så mye som muligt. Solvej blev stillere, mere introspektiv, øvede tydeligt mentalt på mødet, og Lars tok hende flere gange i at øve på taler med lav stemme på rummet sit. Snakkede med Rex, som om hun forberedte C på vidneudsagen i en retssag. Han greb ikke ind, anerkendte, at hun processerede det på sin egen måde, men holdt ekstra vagt, forsikrede C om, at hun vidste, at han var tilgængelig, hvis hun trængte at snakke eller bare lufte ud. Tirsdag kvæld skjøv Solvej middagen halvspist fra C og opsøgte Lars, da han vaskede op. Papa, begyndte hun nølende. Hvis jeg tilgiver mamma, betyder det, at det hun gjorde var greit. For doktor Christiansen fortsætter også, at tilgivelse handler mere om at frigøre mig ind og må lade hende slippe let under. Men jeg forstår ikke forskellen. Lars tørkede hændene og knelte for at komme i øjehøjde med hende, vurderede nøje, hvordan han skulle forklare et koncept, som filosofer og teologer havde debattet i årtusinder, på en måde, som en 7-åring kunne forstå. Tilgivelse, begyndte han sagte, er ikke at sige, at det nogen gjorde var greit. Det er at sige, at du ikke længere vil lade de gjorde kontrollere følelserne dine hver dag. Det er som, hvis nogen låner et leketøj af dig og ødelægger det, kan du bestemme. Skal jeg være sint på den personen for altid og tænke på det ødelagte leketøjet mit hver dag, til jeg er udslidt af sinde? Eller skal jeg acceptere, at leketøjet er ødelagt, føle tristhed over det, men så lægge det til side og lege med andre leker og gøre andre glade ting? Tilgivelse er at vælge at ikke bære sindet, fordi det bliver for tungt og skader dig mere, end det skader personen, du er sint på. Men, understregede han og holdt skuldrene hendes forsigtigt, tilgivelse betyder ikke, at du må lade den personen låne leketøjene dine igen. Du kan tilgive og fortsat have grænser. Fortsat sige nej. Dette er ikke trygt for mig. De kan eksistere sammen. Solvej processerede dette, bedt C i læben i koncentration, nikkede så sagte. Så jeg kan sige til mamma, at jeg tilgiver hende, men også, at jeg ikke er klar for, at hun skal lægge mig eller hente mig på skolen endnu. Lars nikkede med et tryk. Nøjagtigt det. Tilgivelse og tillid er forskellige ting. Tilgivelse kan du give som en gave til dig selv når som helst. Tillid må tjenes tilbage gennem handlinger over tid. Og du skylder ingen noget, hverken tilgivelse eller tillid, før du er genuint klar. Onsdag begyndte grå og kald, himlen tung af snø, som troede, men endnu ikke faldt. Suspenderer de urealiseret potential, som spejlt dagens spænding. Lars lavede Solvejs favoritfrokost, vafler med jordbær og creme, prøvede at tilføre trøstende elementer, da han kunne, men hun bare nikkede i magen tydeligvis i oprør af nervøsitet. Rex, indstillet på følelserne hendes med overnaturlig præcision, forblev limt til siden hendes nægtede selv sin egen frokost, til hun spiste nogen biter, som om i solidaritetsstræk. De ankom doktor Christiansens kontor 15 minutter tidligt og tilbragte tiden i det koselige venterummet. Solvej farvede distrakseret, mens Lars bladede gennem et blad uden at læse et ord. Begge bare dræbte minutter til den uundgåelige hændelsen begyndte. Da den indre døren åbnede og doktor Christiansen dukkede op med sit varme, men professionelle udtryk, følte Lars, at Solvej stivnede fuldstændig. Hver muskel forberedte sig, og han lagde en beroligende hånd på hendes lille skulder. Et fysisk anker i den følelsesmæssige stormen, som forberedte sig på at bryde. Klar, spurgte doktor Christiansen mildt, og Solvej nikkede en gang, en kortfattet og beslutsom bevægelse som en soldat, som marcherer til kamp, fulgte så psykologen ind i det kendte rummet. Lars og Rex fulgte umiddelbart efter. Terapirummet var nøje arrangeret for dette møde, med 2 komfortable stoler placeret i en vinkel, som tillod øjekontakt uden direkte konfrontation. Et lille bord mellem dem holdt en boks med papirtørklæder og nogen fidgetlægger, som Solvej ofte brugte under vanskelige øgter. Og der, siddende i en af stolene og så liten og fortabt ud til trods for at være voksen, var Martha. Hun havde gått ned i vægt, lad Lars umiddelbart mærke til. Ansigtet var mere kantete, øjnene større, håret klippet kort i en praktisk stil, Lars aldrig havde set hende bruge. Hun bedt C i læben, hænderne vred et tørklæde i fanget, og da øjnene mødte Solvej, fyldtes de umiddelbart med tårer, som hun blunkede febrilsk tilbage. Prøvede tydeligt at opretholde fatning. Hej Solvej, sagde hun, stemmen skjal bare lidt, og til hendes ære bevægede hun C ikke for at omfavne datteren, eller invadere rummet hendes, respekterede grænserne, som tydeligt havde blivet sat på forhånd. Hej, svarte Solvej.
Stemmen litten, men fast, og hun valgte den modsatte stolen, men blev siddende på kanten. Kropssproget skreg, at hun var klar til at flygte når som helst. Lars satte sig i en stol lidt bag og ved siden af Solveig. En position, som tillod hende at se ham perifert, uden at han var fokus, og Rex lagde sig direkte ved fødderne hendes. Hovedet hvilte på de farverige skoene. En pelsklædt livvagt i aktiv tjeneste. Dr. Christiansen tog kontrol med den myggekompetensen, som kom fra 10 år med at tilrettelægge for vanskelige samtaler. Solveig kom i dag, fordi hun er klar til at høre, hvad du har at sige, begyndte hun og så på Martha. Dette handler ikke om, at du finder undskyldninger eller forklaringer, som får dig til at føle dig bedre. Det handler om, at du tager fuldstændig ansvar for det, du gjorde, anerkender virkningen, det havde, og kommunicerer, hvilke ændringer du har gjort og gør. Solveig kan stille spørgsmål eller ikke, kan svare eller ikke, kan vælge at afslutte dette når som helst. Er det klart? Martha nikkede og svælgede tungt, vendte så opmærksomheden fuldstændig mod Solveig og begyndte at snakke med en stemme, som skal, men ikke brødt. Solveig, først og fremmest, jeg beklager så mye. Jeg gjorde noget forfærdeligt, uforklarligt, utilgiveligt. Jeg forlod dig alene, da du var for liten til at tage vare på dig selv, da du stolte på mig for at holde dig tryg, og jeg brød den tilliden på værst mulige måde. Tårerne strømmede frit nå, men hun tørkede dem ikke. Lod dem falde, mens hun fortsatte. Det findes ingen undskyldning god nok, men du fortjener at forstå, hvad som skete, ikke for at tilgive mig, men for at vide, at det ikke var din fejl. Jeg var vældig syg i hovedet, så trist og fortabt, at jeg ikke så noget klart, og i stedet for at bede om hjælp, som jeg burde have gjort, flygtede jeg. Jeg overtalte mig selv til, at du ville klare dig, at nogen ville dukke op, fordi at acceptere, at jeg forlod dig, var at indrømme, at jeg var et monster, og det kunne jeg ikke se på. Hun pausede og pustede skælvende. Men jeg gjorde det. Jeg forlod dig, og du led på grund af min fejhed og sygdom. Og jeg kan ikke gøre det ugjort, aldrig kan jeg gøre det ugjort, men jeg kan sige sandheden. Du er det mest dyrebare, som nogensinde har sket i livet mit, og jeg ødelagde det, fordi jeg var ødelagt, ikke fordi du var noget mindre end perfekt. Solveig lyttede med et neutralt udtryk, processerede hvert ord, og Lars kunne næsten se tandhjulene snurre i det unge hoved, mens hun forsøgte at forene moren fra mindet med denne ødelagte kvinden, som tilstod monumentale fejl. Til slut snakkede hun, stemmen overraskende fast. Dr. Christiansen siger, at du var syg, men mange mennesker bliver syge og forlader ikke barna sine alene. Så hvordan ved jeg, at du ikke bliver syg igen og gør det samme? Spørgsmålet var ødelæggende indsigtsfuldt, gik ret til kernen af tillidsspørgsmålet, og Martha krympede sig synlig, men opretholdt øjekontakten. Det ved du ikke, indrømmede hun, og den brutale ærligheden var sandsynligvis mere effektiv end nogen forsikring. Jeg kan fortælle dig, at jeg går i terapi 3 gange i ugen, at jeg tager mediciner mod depression og angst, at jeg har bygget et støttenetværk af mennesker, som lovede at tjekke ind med mig og hjælpe mig, før det bliver så ilde igen. Men du har ingen grund til at tro på noget løfte, jeg giver nu. Så alt jeg kan tilbyde er, lad mig vise dig med tid, hvis du til slut vil give mig den chancen. Lad mig bevise gennem konsistente handlinger over måneder og år, at jeg er anderledes, at jeg har lært og ændret mig. Og hvis du bestemmer dig for, at du ikke vil give mig den chancen, skal jeg forstå og acceptere det, fordi det er din ret til at beskytte dig mod mere skade. Stilheden, som fulgte, var tungt ladet med år af usagte følelser, og så gjorde det Solveig noget uventet. Hun gled ud af stolen og nærmede sig ikke Martha, men Rex gravede ansigtet i hundens pels i et langt øjeblik, søgte trøst og mod fra sin loyale beskytter. Rex forblev perfekt stille, lod hende bruge ham som følelsesmæssig anker, og da hun endelig rettede sig op, var øjnene røde, men bestemte. Jeg ved ikke, om jeg kan tilgive dig endnu, sagde hun til Martha. Stemmen skal, men ordene var klare. Men jeg skal prøve at ikke være så sint hver dag, fordi at bære sinde er tungt, og jeg vil være barn af og til, i stedet for at være trist over voksenting hele tiden. Men jeg er ikke klar for, at du skal hente mig, eller like mig, eller se dig uden papa og Dr. Christiansen til stede. Kanskje senere, hvis du viser, at du virkelig har ændret dig. For nu er det alt, jeg kan give. Modenheden i erklæringen var hjerteskærende og inspirerende samtidig, bevis på umulig modstandskraft og for tidligt tab af uskyld uløseligt sammenvævet. Martha brød sammen på dette punktet, hulkende rystede kroppen hendes, men gennem tårerne klarte hun at viske, tak for i det hele taget dette, for at give mig nogen chance i det hele taget. Og Solveig blev stående der hun var, trøstede ikke, men flygtede heller ikke.
Tillot, at begge smerte eksisterede i samme rum, uden at den ene kanceller til den andre. Dr. Christiansen greb til slut forsigtigt ind, guidede dem gennem logistikken for næste steg. Planlægning af en ny øgt om en måned, hvis Solveig valgte det. Etablering af klare grænser for kontakt mellem øgtene satte altid kontrollen fast i hænderne på barnet, som allerede havde fået så mye kontrol revet fra sig. Da de endelig forlod kontoret 40 minutter senere, var Solveig udmattet, følelsesmæssigt tømt på en måde bare intense konfrontationer kan forårsage, og Lars løftede hende uden at spørge, om hun ville bæres, bare tilbød, og hun smeltede taknemmelig mod skulderen hans, til at se og være liten igen. Rex fulgte tæt, vogtede begge, fuldførte sit selvpålagte opdrag som loyal beskytter til slutten. Samme kvæld, efter en stille middag og et langvarigt bad, og en ekstra godnathistorie, lå Solveig i sengen og stirrede på taget, mens Lars sat på sit vanlige sted. Papa, sagde hun til slut i mørket. Ja, min lille solstråle. Jeg tror kanskje, jeg kommer til at klare mig. Ikke i dag og sandsynligvis ikke i morgen, men til slut, for jeg har dig og Rex og Dr. Christiansen og Gunnar og alle de andre, og det er flere trygge mennesker, end mange barn har. Og mamma, kanskje hun bliver bedre, eller kanskje ikke, men uanset har jeg familien min. Sætningen var både en erklæring og et spørgsmål samtidig, søgte bekræftelse, og Lars tilbød uden at nøle. Du har familien din, og vi har dig, og ingenting kommer nogensinde til at ændre det. Du er fast med os for altid. Selv når du vokser op og vil kvitte dig med os, skal vi være her og være flaut og elske dig. Hun lå let, en lyd som fortsat var dyrebar for sin sjældenhed. Snudde sig så på siden, hånden strakte sig automatisk ud for at finde Rexes pels, og i løbet af minutter dybnede pusten hendes i søvn. Lars blev værende længere end nødvendig, observerede, vogtet, takket stille hvilken som helst magt i universet, som havde guidet Rex til Solveig, da hun trængte det mest, som havde bragt ham hjem i tide, som havde givet dem denne chancen til at genopbygge fra ruiner. Blev du rørt af denne historien? Der må du ikke bare se passivt på. Dit engagement redder liv. Lig denne video nå, hvis du tror, at barn fortjener ubetinget beskyttelse, at hunder kan være like kraftfulde helter som et hvert menneske, og at familier kan genopbygges selv efter ødelæggende svigt. Abonner og skær ud på varslingen, fordi historier som Solveigs, Lars og Rex må fortælles, må cirkulere, må minde fraværende forældre om de virkelige konsekvenserne af valgene deres, og samfund om den kollektive pligten til at beskytte de sårbare. Del overalt, forældregrupper, militærfora, samfund for overlevende og barnetraume. For nogen, som ser akkurat nå, kan være i begyndelsen af sin egen historie om forsømmelse, og at se vejen tilbage kan være forskellen mellem tragedie og forløsning. Og kommenter når. Fra hvilken by ser du på? Din placering hjælper algoritmen med at koble dette budskabet til de, som trænger det mest. Ikke se i stilhed, når stemmen din kan være valideringen, som redder nogen fra at synke i ufortjent skyld.